Hallo guys, og oh, velkommen til starten på en ny single player. let's play. Ooh. sammen og velkommen til en ny episode inde for min single player. Er det en chest? Nej, det er bare sagi. Er det en iron golem? Nej, det er bare Saki. Er det en ko? Nej, det er bare Saki. Er det en wither? Nej, det er bare Saki. Burde jeg stoppe? Ja, det burde jeg nok. D Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en ny episode inden for min single player. Det er to et halvt år siden, jeg startede den her verden. Over faktisk. Og jeg spiller stadig på den, og nu er vi endelig nået til episode nummer 100. Og jeg synes, vi skal bruge den episode på at kigge en lille smule tilbage, men i stedet for at gøre det i form af små videoklips. For jeg opdagede nemlig en ting, da der var, jeg sad og så nogle af mine gamle videoer igennem. De er øh, ikke, øh, ikke, ikke, som jeg gerne lige ville have, de skulle være. Der er altså sket en del på det her to og år, og det er kun til det bedre. Jeg synes ikke, mine videoer har været i særlig god kvalitet, især ikke de allerførste, hvor jeg havde en skrald mikrofon, og der var ikke rigtig styr på noget som helst, og jeg var stadig lidt i eksperimentfasen omkring hele det her YouTube. Så jeg synes, i stedet for, så skal vi fejre episode 100 ved at lave en udvalgt gennemgang, af mange af de ting, jeg så har fået bygget på alle de her 100 episoder. Og til det har jeg også lige fundet en lille ting, som måske er min nye yndlingsting overhovedet. Det er et lille kamera mod er der en ting, som ser nogenlunde sådan her ud. og håber jeg ikke, I har noget imod, for det er helt klart noget, I kommer til at se meget mere til i den her episode. Anyway, lad os få startet den her world tour, der hvor det hele starter, i spawn. Det her er nemlig mit spawnområde, og det var sådan, at jeg normalt spawnede i en plains biome, og der er det sådan set stadigvæk. Jeg har bare fjernet alt græsset og placeret sned over det hele. Og spawn kan ligesom divideres op i to områder. Der er øen herover, som I kan se, der er en masse træer, og der har jeg ligesom fået bygget en del. Og så er der bjerget herover, hvor jeg blandt andet har min lille creeper, og jeg har min lille snemand. Og så har jeg der også et lille hus deroppe. Og inde i det her lille hus er der nok, som nogen af jer ved, en lille fin knap. Det er her, hvor jeg går op, hvis jeg ikke lige magter det hele mere. Hvis jeg synes, jeg er lidt træt af det hele, og jeg egentlig bare gerne vil have det overstået. Har haft en dårlig dag. Går jeg herop og trykker på knappen. Og så er der altså bare en ekspres. Direkte op i himlen Tilbage på den anden side af min sporn Har jeg en del bygninger Og den ene af de bygninger er denne her flotte satan Det er et hus som oprindeligt blev bygget Til en julekalender Jeg holdt på min gamle kanal For oh, vel også snart to år siden Og oh, Så byggede jeg det simpelthen også Direkte ind i den her verden For jeg synes det var så pænt Og jeg synes det gav så gode minder At det fik jeg også lige bygget herinde Lige bag mig er der en fin statue af mig, der holder et sæt, som står for mig. <laughs> og man kan så komme op i den her statue, hvis der man går ind i dens ene ben, og så bliver skudt op igennem en TNT kanon, og så ender man altså op på toppen. Og så er der et lille bitte hus heroppe, hvor man kan komme ind, og lige skal bruge en ender hvis man har lyst til det, eller en anved, en ovn, hvad man nu end lige kunne finde ud af at bruge sin tid på. Og det er altså også et perfekt sted at starte sine episoder op fra. I Spawn har jeg også placeret en masse nipsting. Det kunne blandt andet være en el, det kunne blandt andet være nogle træer, det kunne blandt andet lige være nogle snemænd, der står her. Men så er der også nogle funktionelle ting, fordi det der hus blandt andet er der en lille snefarm inde i, hvor man kan stå og samle en masse sne. Og det her hus herhen er der en lille fyrkerifarm, hvor man kan stå og samle fyrkeriet, og så kan man smide det op i nogle kister, og så bliver det automatisk smidt ud til en masse maskiner, som automatisk kan fyre af. På den anden side af øen har vi min gamle lille hestelade. Og det var meningen, der stod heste herinde, og det plejer der at gøre, men så fandt jeg ud af, at det var i spawnområdet, og det gik ikke lige så godt i hak med et andet projekt, jeg har senere hen i min verden, som, øh, som, jeg lige skulle sørge for, at der ikke var nogen dyr loaded i min spawn. Men der var simpelthen en hest herinde, og en hest herinde, det var min to bedste heste, så kunne man lukke dem ud, så kunne man breed dem. Hvis det så ikke var en god hest, der kom ud af det, så satte man den her i midten, trykkede på knappen, whoopty, hesten faldt herned, det gjorde jeg også selv. Så kunne man lige ride hesten herover, lige ind igennem her, tryk på knappen, pang. Så tror jeg at det nok lige, at der er brændt hest. Står den og dør derinde. Og så når man var færdig med at kigge på den brændte hest, så kunne man simpelthen lige skyde sig op igen. Der er også en lille campingplads med et lille fint lejrbål. Meget mere er der ikke rigtigt til det, men I kan også se designsene her til de forskellige beacon jeg har rundt omkring. Har sin egen lille, lille fine, fine, fine ting i <laughs> Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Men jeg synes, det pynter alligevel lidt til det hele. Den sidste store ting, jeg har i mit spawnområde, er mit fine, fine, flotte hus. Det er her, hvor jeg bor. Det er her, hvor jeg opbevarer alle mine ting. Der er både lidt fin interiør inde i, men det er altså hernede, hvor jeg har alle mine kister, har alle mine ovne, <går> ikke det mest praktiske setup, men det virker da nogenlunde. Og der gemmer jeg simpelthen alle mine ting, og så har jeg selvfølgelig også min netterportal, som fører mig direkte ind til netterhold. Netterhoppen er opdelt i fire forskellige farver Grøn, rød, orange og blå Eller lilla <laughs> Og måden man så kommer rundt på Det er de her gange Hvor der er et lille stykke med is Man slår hurtigt hovedet mod blokken over Så man kan ligesom løbe og sprinte og hoppe samtidig Og så flyver man altså derud af Op på toppen af netter er der spildt to beacons Så vi får hele tiden den effekt Så det går en lille smule hurtigere Og hvis man ikke magter det Jamen, så er der nedenunder Der er et lille område, hvor jeg har nogle minecarts Og så kan jeg simpelthen køre ud til de steder, jeg end har lyst til at skulle hen af I netterhoppen er der også et par ekstra ting såsom som et crafting table Et par kister Et enchantment table Og så er der det sidste hjørne Hvor der er en lille hemmelig gang Som følger den her mineshaft Hele vejen ned igennem Og så kommer man simpelthen hen til et sted hvor jeg plejer at speedmine. En anden ting, der også er ude af den her gang, er min dejlige su. For går man op af minecart-elevatoren lige her, så kommer man simpelthen op til et sted, hvor jeg prøver at fange alle mobs i hele Minecraft. Og det er selvfølgelig ikke rigtig muligt, for sådan en som min Wither er ret svært at holde fanget. Det er altså ret risikabelt. Ender Dragon kan man ikke rigtig få. Og så er der simpelthen også nogle mobs, som jeg ikke kan transportere ind i netter, uden de dør. Det er blandt andet snemanden, og så er det en blæksprutte. Så dem har jeg heller ikke. Men jeg har her hen i midten en lille bog, som, øh, som beskriver alle de fine, fine, flotte fyre, jeg har stående her rundt omkring. Flotte fyre og flotte kvinder. Og der er simpelthen også en, en lille historie, som man eventuelt kan komme ind og læse, hvis man lige har lyst til det. Der går den simpelthen igennem en masse, masse ting lige der jeg er hoppet tilbage i netterhoppen, og det er jeg fordi, jeg synes, vi skal starte med at gå ud af den grønne gang. Og det første stop herude er farmeområdet, men inden da er der lige et sving til højre, Easy Wither Killer, hvor man kan kravle op ad stien hernede. Så kan man spawne en Wither ind på den her lille pisten, skubbe den op i taget, og så står den faktisk bare og dræber sig selv. Og man kan ovenikøbet også lige til sværet frem, og lige hakke den lidt ned, hvis man gerne lige vil hjælpe til. Nok om det, lad os tage ind og kigge på mit farmområde. Og det første man lægger mærke til, når man kommer ud til det her farmområde, er den her gigantiske netop guldfarm. Man tænder den op på toppen, så tænder alle portalerne sig, og så står det bare og spawner zombie ud af portalerne Trapdoors'ne sørger for at zombie vader ud over Og så bliver de simpelthen fanget af det her kæmpe store vandfelt, som skubber dem ned et samlet sted Og så rører de ned og dør Lander på nogle hoppers, som samler al deres loot op Derudover består området af en rimelig stor weed farm En kæmpe stor sugarcane farm og så er der tre forskellige tårne, hvor der hver især er en melon farm, en pumpkin farm og en kaktusfarm farm indeni. Og så er der også et lille område til nogle dyr, lidt grise, lidt får, en del køer og nogle kyllinger nede bagved, så man kan farme, hvis man har lyst til det. Næste stop er Silverfish XP Farm. Og den fungerer ved, at vi har en silverfish spawner herinde, som står og spawner de dejlige silverfish. Det hjælper en lille smule, hvis man slukker lyset. Bum, så spawner lidt hurtigere. De bliver skubbet ned i midten. Og så har jeg et lille rum hernede, hvor jeg kan låse mig inde. Herover. Sammen med to små woofer. Og så fjerner lavaen sig deroppe Simplerfesten får lov til at komme ned Den når den lige opdager mig Kommer den hen og slår på mig Og så byder bufferen altså igen Det skal de altså ikke have lov til Og så kan man simpelthen stå og få XP på den her måde Der er nogle beacons som sørger for At man bare kan tage sit armor af Og så bliver man altså ved med at være i live Man skal dog lige huske en ting Og den ting det er At man skal huske at tage herude i kisten En lille En lille skål som man så kan stå og holde højre klik inde på den her ko. Man skal nok rebind sin, øh, re sin øh, second fire knap til, jeg plejer at gøre det til space. Sætte noget tungt på spacebaren. Og så når der er, man er tør for mad på et eller andet tidspunkt, så spiser man automatisk. Og den her ko herop, den sørger for, at automatisk får suppe fra den. Så jeg bliver ved med at få mad i evig tid. Det er super smart. Endestationen ved den grønne tunnel er guldfarmen. Men inden guldfarmen er der faktisk en portal, der fører ud til min forfar. Og jeg vil egentlig løbe let hen over den, for jeg er lidt i tvivl om den kommer til at virke i 1,9. For i 1,9 kommer de til at lave en ændring, sådan så er entitiesene, altså alle de her dyr, de ligesom kan skubbe til mig også. Nu er det kun mig, der kan gå og skubbe til dem, ellers så vader jeg bare igennem dem alle sammen. Det ændrer de altså her i 1,9 Så jeg er lidt i tvivl om hvor godt den kommer til at fungere Så derfor har jeg ikke valgt at lave en fin bygning til det Så det ser en lille smule rodet ud af det hele Men vi finder ud af 1,9 Om det her er et projekt vi skal beholde Eller om det er et projekt vi kommer til at ændre på Nok om forfarmen Lad os tage op Og kigge på guldfarmen Sådan her ser den ud nedefra Og den består simpelthen af en ret lang elevator Som har sit første stop hernede Hvor alle tingene fra guldfarmen bliver samlet Og ellers så plejer man normalt bare at tage den helt op til det aller aller højeste sted Hvor man kan stille sig AFK af herop Og så ude i hver af de her sider hvor mobs det spawner Der bliver de simpelthen spawnet så er de ned og lander på en platform, og alle deres items ender i de kister dernede. Grunden til, at vi står så højt oppe, er for at load så lidt af netter som overhovedet muligt, så det eneste sted, mob skal spawn lige nu, det er simpelthen inde i vores små fine mobfarme her. Næste stop på vores lille rundtur findes nede af den røde gang. Det er nemlig Victory Monumentet. Stedet, hvor jeg prøver at samle 65 af hver item i hele spillet. Jeg samler tre per episode, og i dag er selvfølgelig ingen undtagelse. Så lad os få placeret Sprucewood, Sprucewood Stairs og Sprucewood Slaps. Sådan der. På første sal har jeg et billede over mit fine spawnområde og et billede over min Mushroom Island, som vi nok skal komme til senere i episoden. Jeg har blandt andet også min Donation Hall, hvor jeg gerne lige vil sige tak til alle de flinke mennesker, der har doneret til mig i tidens forløb. Alle dem, der har doneret over 50 kroner, eller 50 kroner, på en stream de seneste par år, har simpelthen fået et skilt og en lille bue her i min donation hall, og jeg vil sige tak til alle sammen. Lige over for donation hallen har vi community hallen, og det er her, hvor dem, der har fået noget på rigtig, rigtig gode ideer, i tidens forløb, simpelthen har et lille skilt og en lille bue herinde. Det er blandt andet Netterhoppen, som hot train Moma, hjalp mig med at designe. Det er blandt andet som Piggy Defender hjalp mig med at designe. Så var der en masse flinke mennesker, der kom med idéer til Mushroom Islanden. Der var noget med nogle navne til Elder Guardianen. Og så var der også et kongeforslag ud til Silverfish XP Farmen. Næste område har jeg fået inspiration til fra et map, der hedder Det Dropper. Og det er simpelthen mit eget lille dropper map område. Udover at stå og se flot ud De her japansk kinesiske huse Jamen så har de simpelthen også Sit eget lille Dropper map hver især Nedenunder dem er der nemlig et dropper -map, Der har sit eget personlige tema Der er blandt andet et is tema Der er et regnbue tema Der er et kloak tema Og så er der også Et flag tema Hvor man simpelthen skal undvige Alle nationers flag Planen med det her område er egentlig, at der skal bygges mange, mange flere huse. Og jeg har da også et lille skilt her med en lille brainstorm over ideer som jeg eventuelt kommer til at bygge på et tidspunkt. Så forhåbentlig kommer det her om et års tid til at se ud som om, at der er en 20 forskellige huse rundt omkring med hver sit eget lille dropper Jeg synes i hvert fald, det er altså et lidt meget sjovt projekt. I kan jo eventuelt komme ind og prøve at droppe for jer selv, hvis der I har lyst til det. Det skal i hvert fald være mere end velkommen til. Sidste væsentlige stop ud af den røde gang er Guardian Farm. Det er simpelthen stedet, hvor jeg får alle de nye lækre bloks, der bliver brugt til at bygge Ocean Monumentet. Og så får jeg altså også en masse, masse lækre fisk, som er et lækkert biprodukt af det. Og portalen er heroppe i luften, igen for at det så lidt som overhovedet muligt, så der kan spawne så meget ind i min farm, som jeg selvfølgelig gerne vil have. Og så består det ellers bare af nogle, nogle vandstrømme, som Guardians spawner ind i. De bliver skubbet ned, bliver samlet, ender i lava, står og dør her, som I kan se. Og så rører alle deres dejlige, dejlige items ind i droppers, eller ind i hoppersne. Og så ender de nede kisterne hernede, hvor man kan samle dem op. Og så kan man stable dem sammen. Og så kan det blive til enormt mange fisk, eller blokke, eller hvad man end lige skulle ønske sig. Så er det simpelthen blevet tid til, vi hopper ned af den gule gang. Og her er første stop, min lille ørken, hvor jeg samler sand. Men inden vi kommer derop, har jeg bygget et lille diskotek, hvor man kan komme ind og lege DJ. Og man lige sætte en lille, en lille musikdisk på, og så kan man simpelthen bare nyde de lækre omgivelser, og danse, og hygge sig, og have en kæmpe, kæmpe fest. Man kan ordentligt købet lige sætte nogle lys til at, at lyse her, hvis det er det, man har lyst til. Wupti. Og jeg skal være helt ærlig at sige, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg har bygget det her. <laughs> det giver ikke rigtig nogen mening, det kan ikke rigtig noget, det har overhovedet ikke nogen funktion. Men jeg tænkte bare, nu har jeg et sted i min verden, hvor jeg går hen og dræber mig selv, når jeg er trist. Burde jeg så ikke også have et sted i min verden, hvor jeg kan holde min egen lille fest, hvis jeg har lyst til det? Selvfølgelig skal jeg da have det. Det kan dog også noget mere, fordi herinde i området, hvor kun medarbejdere havde adgang, der er simpelthen også en lille stige op til et lille hus. I huset er der ikke rigtig noget specielt, men rundt omkring huset har jeg en kæmpe stor ørken, og det er den her ørken, hvor jeg samler alt mit sand. Så I kan se, der er stort set ikke særlig meget sand tilbage, for jeg har gravet rigtig, rigtig meget af det væk. Og noget af det sand, jeg har gravet væk, har jeg så simpelthen brugt i den her maskine, som er en lille FK-maskine, hvor jeg kan omdanne normalfarvet sand til rødt sand, hvis det er, det lige skulle lyste. Og det man gør, det er, at man tager noget sand i hånden, og så stiller man sig her. Man behøver faktisk kun et stykke, for man bliver med at få sand. Og så stiller man sig her, og så sætter man bare et stykke sand Og så kan jeg se langsomt Så jeg ved ikke om man kan se det herfra Men så hernede kan man se det i hvert fald Så bliver det omdannet til rødt sand Oho. Og så er nok lige at vi får hvidt sand til rødt sand <laughs> Så jeg har stået og samlet en masse af det røde sand her Og jeg overvejer at bygge et eller andet med det på et eller andet tidspunkt Jeg skal bare lige have besluttet mig for hvad det lige skal være Næste sted ud af den orange gule tunnel er min mobfarm. Og jeg har faktisk ikke super meget at sige om det her projekt. Det er bare et design, som er designet af en anden fyr, har ikke selv designet det, og har bare bygget det. Og så kan man ellers bare stå her og få nogle items, jeg bruger den virkelig, virkelig sjældent, for alle de gode items, man kan få ud af den her farm, altså nogle bones for skeletterne, og noget gunpowder for creeperne, jamen der har jeg stort set nogle andre farm, som jeg hellere vil bruge. Enten Witch-farmen, eller min Witter Skeleton-farm, som vi nok skal komme til begge to. Arr. næste stop er Piratskibet. Hele ideen bag det her var, at jeg egentlig gerne ville have en Minecraft Noteblock sang Så derfor prøvede jeg at finde en sang, som ligesom havde et tema, så jeg også kunne bygge noget ved siden af, så jeg lidt havde en undskyldning for at lave den her Minecraft Noteblock sang og jeg fandt på hele det her pirat-tema, for jeg synes, det var meget sjovt. Jeg synes, det hang meget godt sammen. Og det hele endelige resultat kan I altså se nogle billeder af her. Den orange gang huser også min blomsterfarm, samt min automatiske kartoffel- og gullerodsfarm. Men inden vi kommer til de to sidste nævnte, synes jeg lige vi skal tage et kig på min blomster ufo til at starte med. Den ser sådan her ud indvendig, og der er simpelthen en meget nem knap man kan tænde og slukke den på herover. Whoopty, sådan i gang Og så bliver der ellers bare spammet bone meal ud for de her kister Og det er super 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 smart Alt tingene bliver samlet op af nogle hopper minecarts nedenunder Og så bliver det simpelthen ført op i de her, den her kiste her Og den her kiste her Og så kan man selv lige sortere det ud i de andre kister jeg har stående herude i siderne Det var alt hvad jeg lige havde med blomster Lad os komme ud og kigge på den automatiske kartoffel og gulerodsfarm. Sådan her ser det ud, når man kommer ud igennem portalen. Ikke et helt dumt syn, hvis jeg selv skulle sige det. Og der er faktisk også lige en lille nanofarm heroppe, før den anden. For vi har også en semi-automatisk, så man både kan få noget Huita fra, man kan få nogle Garrett fra, og man kan få nogle kartofler fra. Hvis der man går herhen tænder den, Nu er der ikke noget bundmider derinde endnu. Man prøver det da heldigt, at vi lige har nogle kister ved siden af, hvor der vi kan putte den så. Uh, så kan vi tænde den, og så er det ellers bare at stå og holde den her i bund Lige ramme en god timing Sådan der Og så kan man altså også bruge den, hvis der er man har lyst til det Hvis der det man ikke gider At stå herinde og holde knapper nede Så kan man simpelthen gå rundt om her Lige få et lille øh, kig på blomstofoen Men så kan man gå rundt om her Ned Og så er der simpelthen et automatisk sted Hvor de her villagers Render rundt herinde Høster de lækre enten carrots eller potatoes, smider dem ned i midten, så bliver de samlet op, og så ender de simpelthen nede i de her kister herover, hvor der man så lige kan tage, hvad end man lige har lyst til. Jeg har gemt det bedste til sidst, og lad os derfor gå ned ad den blå Og den første interessante ting, man stod på hernede af, er end. Sådan er omgivelserne om end altså designet. Og her har vi både dragægget, vi har en, en, lille reference til min skyblock serie som jeg har haft kørende på et tidspunkt, og min Matrix-serie, som jeg havde kørende og var i gang med at bygge sådan et fint, fint lille paladsagtigt ting. Der er ikke rigtig mange andre ting, der er super spændende at vise frem, for jeg kan ikke rigtig gå igennem portalen lige nu. Der er nemlig ikke så noget, der er virkelig spændende inden i end, jeg har fået bygget en lille endermandfarm, og ellers så har jeg lavet en lille smule terraforming omkring endøen. Men jeg regner med at resette her i 1,9. Når det kommer ud, så resetter jeg helt end. Så derfor har jeg ikke rigtig bygget noget derinde. Og fordi jeg regner med, at der kommer til at være en drage og kommer til at være øer rundt omkring. Jamen, øh, så er der ikke noget super spændende at vise frem for en dag. Lad os derfor suse videre til Witchfarmen. Og ned ad den her tunnel, der er Slime og Stringfarmen faktisk også. Og det er faktisk den portal, man støder på først, hvis der er, at man løber ned ad gangen her. Der kommer man nemlig direkte ind til String og Slimefarmen. Lige når man kommer ind og til højre er Stringfarmen. Den er lige her, består af to Cave Spider Spawners. Og så er den ellers bare designet med en lidt fancy spider nede i bunden. <laughs> og så er der en masse hoppers nedenunder det. Som ligesom fører det herop til Det er der Bupti Og samler alt mit string Ned for enden af den her dejlige, dejlig tunnel Der er så slimefarmen Og den fungerer ved at der spawner en slime På en af de her platforme Slime på et eller andet tidspunkt hopper sig ud over platformen, bliver fanget ned i vandet og bliver så ført direkte ind i lavaen, hvor de drukner. Eller dør af lava, brænder op. Og så ender alle deres slimeballs ned i den her kiste her. Og så kan man bare craften den direkte ind til lækre, lækre slimeblokke. I samme område ligger witchfarmen. Og det er ikke bare en enkelt lille witchard, men det er faktisk tre. Eller nærmere bestemt 2,5 For der er en del af det ene Richard Som er en del af et river biome Lige når man kommer igennem portalen Er der test på tre sider af en Der er redstone Der er gunpowder Og så er der en lille smule glowstone Og så er der den her lille elevator som man ikke kommer til at kunne lave i 1.9, for der kan man ikke smelte is mere, sådan så det ikke opdaterer. Men det er rimelig cool, man kan smelte is lige nu. Hvis der er der i luften, og man ikke giver det en block -update, så bliver det bare til sådan noget vand, som lidt man svøver her. Og det kan man så bruge som sådan en lille dejlig elevator op her. Og ellers, så kan man bare komme her, hvor jeg plejer at stå FK. Og så kan man kigge ud til de tre fine farme, som også skal have en lille opdatering i 1.9. For det er nemlig sådan, at det her shifting floor design, som de alle sammen kører på, det kommer ikke til at virke i 1.9. Mopsene falder simpelthen ikke ned igennem. Så vi skal på et eller andet tidspunkt lige redesigne den, for at få den op at køre igen. For jeg bruger den her farm rigeligt meget. En anden ting, jeg også har brugt lige lovligt meget tid på, det er min Mushroom Island. Og det er faktisk ikke den, der er mest nærliggende at gå til lige nu. Men prøv at høre, det er min lille baby, så lad os tage ud og kigge på den. Det synes jeg, vi skal. elsker simpelthen det her projekt. Jeg er helt vild med det. Da det var, jeg fandt på det i sin tid, der var jeg super, super glad og overrasket over, at der ikke rigtig var andre, der havde ligesom fundet på ideen. Det er nemlig et mushroom biome, vi står ude på lige nu. Vi står på en mushroom island. Så herude plejer der at være obsidian. Nej, ikke obsidian. <laughs> Mycelium. <laughs> Rundt omkring. Altså det her lidt, lidt klamme græs. Og en masse svampeblade der er og svampekøer og alt muligt mærkeligt men det er nemlig sådan, at det her biome, det har samme properties som en jungle. I den forstand, er at græsset ser grønt ud mm -hmm. Men så er der også noget andet specielt ved det her biome Der spawner nemlig ikke nogen hostile mobs Så der er ikke nogen creepers, ikke nogen zombier, ikke nogen spiders Lige meget om man sidder og spiller på hard Der kommer altså ikke til at spawne nogen mobs overhovedet Så det er et perfekt sted at bygge Så jeg har fjernet alt græsset Eller ja, alt det her mycelium Og sat græs i stedet for Og der er super frodigt og pænt herude <laughs> Hvis jeg selv kunne sige det og så har jeg bygget en masse af de her huse, som vores villager bor ind i. Og de her huse, de er så indrettet hver især. Og så er der ellers også bare en masse små nipsting rundt omkring på øen, der ligesom giver den noget karakter og gør den lidt speciel. Villagersne er dog ikke tilfældige. Blandt andet er der Silky her, som selvfølgelig er kendt for, at han kan sælge mig både en Form 3 men en sidtouch kan han sælge mig. Og de her villagers, der er så nogle om der går rundt med nogle ret awesome traits. Og de kommer altså ikke bare af sig selv. Der har jeg nemlig lavet en lille maskine. Og maskinen findes i bunden af det her lille indhak herover. Hvis der man hopper herned, så kommer man nemlig ned i bunden. Og så er der to steder, man kan gå ud. Man kan dels gå herud til en villager hvor to villagers står og elsker hinanden. Og laver små babyer, der falder ned herover. Og så bliver de transporteret sted hen. Og jeg skal nok vise jer, hvor lige om lidt. Men først viser jeg lige rummet her ved siden af For herinde, der har vi Hallo allesammen Og velkommen Til en ny episode En af vores tinkleplayer Forne, som står herinde En intro, jeg brugte for lang tid siden Som jeg synes var super, super hyggelig Siden er der også tre andre ting herinde Men den kommer vi tilbage til lige om lidt For så skal vi lige lidt længere op i systemet til at starte med For villagersne bliver transporteret heroppe, så står de heroppe og venter, og oh, så kan jeg ellers bare vælge deres skæbne Ved at trykke på den knap <laughs> Så kommer de herned Og det er en butcher Ham kan jeg ikke bruge til noget Han har ikke nogen trade jeg gerne vil have Så prøver Vi sender der ham i lava oh, Whoopsi Den næste fyr Han er heller ikke så heldig Det er heller ikke en vi har brug for Prøv at Ham kan vi sende ned til kanonen i stedet for Boop Tredje fyr i rækken Er heller ikke heldig Endnu en villager jeg ikke har brug for Hmm, lad os sende ham ned til... Ej, kaktusen, til TNT-kanonen. ned til TNT-kanonen. <laughs> Sådan der. Fire villager er en librarian, og det er simpelthen dem, der har de her book trades. Og han har en efficiency 4 bog. Det er altså en villager, vi helt klart kommer til at beholde. Koster 37 emeralder. Men lad os lige se, hvad han ellers har. Jeg har nemlig et par kister heroppe, hvor jeg lige kan hive fat i nogle forskellige ting at trade med. Og så kan jeg nemlig lige låse resten af hans byttehandler op. Så udover i 4-bogen, der har han Forns 2 og Depth Strider 2. Så ikke rigtig noget, der er super fantastisk. Måske Depth Strider, hvis der man kører to af dem og slår dem sammen. Men ellers er det ikke voldsomt, voldsomt godt. Men i Fishing vil vi helt klart gerne gemme. Så ham sender vi op til den nordlige bydel. Der hvor villagersne falder ned, hvis der man vælger enten lava, kanonen eller kaktussen, Det er simpelthen også hernede ved forne. Og lagmændene dør det ikke ret hurtigt. Kaktusen dør det ikke ret hurtigt. Men kanonen, det er simpelthen til de værste af slagsen. Det er dem, jeg virkelig ikke kan lide. Dem, jeg selv vil ned og dræbe. Så kan jeg lige skyde her. Fyr! Boom. Og så ligger han altså stendød. Over på den anden side af min Mushroom Island har vi en lille hemmelig indgang her. Hupti, så man lige kan gå ind. Og selvfølgelig også lukke bag sig, så der ikke kommer nogen ubydende gæster med herind herinde har vi mit gamle villager system som ikke rigtig fungerer endnu eller som ikke rigtig fungerer mere så derfor vil jeg ikke rigtig lige gå over det <går> men øh, bare hvis i skulle over hvad det var Ej, og så herinde der har vi en lille kofarm som består af de her svampekøer og så er der selvfølgelig også den fine fine, fine svampeko nede i midten men der kan man simpelthen breed den ved lige at tage sådan en vandspand her tage noget hweedalicious og så bare stå og holde weed i bund så falder alle babyungerne derned, herned, alle kalvene. Og så kan man bare vente til de vokser op. Og nakke dem. Nede ad gangen ved siden af Mushroom Islanden finder vi to andre projekter. Det er dels en hestefarm. Og så er det altså også en supercharged creeper farm. Sådan her ser toppen af Creeperfarmen ud. Og der er simpelthen bare en masse både. Og det går simpelthen ud på, at når der er lyn, der slår ned inden for den her firkant her, eller den her firkant her, hvis det er den her firkant her, så dør den her båd. Og udover båden, den ligesom går i stykker, så samler den pressure op, eller pressure -plate bliver trykket op. Den her piston går op, og det betyder, at creeperen, der står lige under den her, øh, den her blok her, så bliver det for den lov til at komme ud, det bliver selvfølgelig sådan en supercharged glødende creeper, og så ender den nede i det område, hvor de kommer til at stå og vente på, at jeg skal gøre et eller andet ved dem. Og det er et eller andet, jeg kan gøre ved dem, det er, at jeg kan føre den nedenunder. Men inden da, så har jeg lige en masse, masse knapper, jeg kan trykke på. For hernede, der kan I se lige nu, der står den til, at man skal sende den op i farmen igen. Det vil vi selvfølgelig ikke have. vi vil gerne have, at den skal være hernede, så jeg kan kigge på den, få den til at eksplodere og gerne ødelægge og dræbe en fætter, der kommer heroverfra, så vi får dens hoved. Men for at få en andens hoved, der skal vi ligesom have en anden, vi kan nakke. Så derfor har jeg lavet en farm, som er lige heroppe bagved. Og så er der en masse, masse redstone uden foran, som man ligesom kan kontrollere her indenfra. Og der kan vi også se, at der er en lille gennemgang af, hvad de forskellige gør. Det her det er til creeper-sektionen. Det er den, der er herover Og så hvis den er tændt, så rører de direkte til farmen, så rører de op og er nede under den platform der, og står og venter på at blive til en supercharge creeper. Og hvis den er slukket, så rører de ned til skodsektionen. Og vi har godt slukket den, så kan vi lige nægte nogle af dem her. Nogle gange er der lige lidt mange. Du kan se, står der et skeleton nu? Det står, så står stadig to. Så er der en der, står der kun en enkelt. Så kan vi simpelthen lige få ham ned. Vupti. Nu rører han altså ned til skodsektionen, så han skulle meget gerne hen i kælderen. Den her creeper, kan vi godt lukke derned Sådan der Og så er det også bare lige at vente på At begge to er hernede Der kom skeletonet Så kan vi simpelthen lige åbne her Han har taget en lille smule damage Da det var en fald ned Og så skal vi bare lige have den her kyber til at eksplodere jeg ved faktisk ikke rigtigt, jeg har faktisk ikke rigtig testet Nu kan se, nu vi fjerner vi den her blok, kan jeg lige se, hvad vi bliver nødt til For ellers får vi den ikke til at eksplodere Jeg har ikke rigtig prøvet frem i lang tid Og jeg har lavet nogle ændringer på den for lang tid siden Men nu burde det gerne virke, at man kan gå ind her Kig den direkte i øjnene. Og man skal nok blive stående og tage det som en mand. Bang! Så er det den. Og så ender den hoved simpelthen herinde. Whoopty! Det er altså måden at få hoveder i survival. Det er en lange gang fra creeperfarmen fører direkte hen til hestefarmen. Men inden da er der også lige et lille stop på vejen. Fordi der kan nemlig en slimes herinde, og for at de kommer og spawner når der står FK Så har jeg et lille rum hvor jeg kan gå ind Og stå FK inden, Så jeg er 100% i sikkerhed Hestefarmen nede for enden Fungerer ved at vi har en knap Hvor vi kan tænde den Og så står der ellers bare en redstone klok Der står tændt. Og så en gang imellem så skylder den Alle dyrene der står på platformen Og spawner der Skylder dem væk Ned i bunden ned igennem noget lava Så alle andre end hestene de dør og så kommer hestene, som det eneste overlevende, til at strømme i det her vand her. Inde direkte i portalen, og igennem netter, og så inde i en portal ind i netter, hvor alle hestene står samlet. Og der står de simpelthen og venter på, at jeg kommer og tamer dem, og smider en sadel på dem, og så går op og tester dem, og ser om de er gode og være at Næst stop ud af den lille gang er min Wither Skeleton farm. Og den er simpelthen designet i dejlige lyse farver, så man ikke bliver så deprimeret af alt det her mørke lys, der ellers normalt er nede i netter. Og så kan man ellers bare droppe helt hernede i bunden. Selve mopsene spawner oppe i farmen, hvor der er en masse masse lag med nogle dejlige platforme, hvor de spawner på. Det har normalt været en intersection, eller faktisk en dobbelt intersection i sådan et netter fortress. Og nu har jeg simpelthen lavet nogle platforme, hvor de kan spawn på. Så bliver de skubbet ned her i bunden Og her i bunden har jeg så nogle knapper, jeg kan klikke på herover, Hvor jeg kan tænde den Og så er der ellers bare en crusher, der står og kører Som crusher alt andet end Wither Skeletons der. Så alle de andre mobs lige om lidt vil dø Og så står Wither Skeletons Day tilbage Jeg kan løbe herhen til kisten Og samle et looting op Og så kan jeg simpelthen bare nakke dem sammen alle skodsene bliver ført ned igennem hopperne her Og ender ned i kisten herover, Hvor det er så kan gå hen og loot Hvis det er jeg har nakket En masse Wither Skeletons Og så af det her får man også en masse kul Og en masse bones Grunden til at den her farm er så effektiv som den er Er fordi jeg har slappet Stort set alt Rundt omkring i netter Jeg har sat så mange slaps rundt omkring Så de kan stort set ikke spawne Andre steder end inde i farmen alle mobsene her rundt omkring, når den her farm er loaded. Så det er super, super dejligt. Og ikke mindst, de dejlige, dejlige biprodukter bliver brugt til noget fornuftigt. Blandt andet, bonesene bliver brugt til et lille, lille, eller en lille, lille farm, som ligger ikke så langt herfra. Og den lille farm er simpelthen min Wither træfarm. hvis der er nogen af dig, der kan huske det her projekt, så vil I nok byde mærke i, at jeg har ændret designet. Normalt var designet sådan en lille bitte nettergang, som ikke var særlig pæn, lavet af noget netter brick. Og jeg synes ikke rigtig om det, så jeg valgte at lave det her naturtema i stedet for. Jeg kan meget bedre lide det. Man kan også komme rundt nu og kigge på den sure, sure Wither, der står fanget herinde. Og står på prøver at skyde på Iron Golem. <laughs> og det er, det er lidt spøjst, at uh, man nu kan se på det. Over ved den anden side, der har vi så selve træfarmen. Og det er en, øh, en lille sapping, som øh, nu bliver skudt ud på mig nu her. Kommer en hel, hel masse. Der er en svenser der står og tyrer bonemiddel over det hele. Så kan man lige plante et træ. Og så er det snart træet er plantet. Så bliver det ligesom skubbet hen. Og bliver skubbet hen foran her. Og jeg ved ikke, om vi kan være hurtige nok til at komme hen og se det. Jeg tvivler næsten på det. Man skal være super, super hurtig. Og vi kan måske godt se det. Der er nemlig noget træ her Og det bliver smadret Og når man bare står og bliver ved med at plante det ind her Så bliver de bare smadret Det ender i hoppersne Og så bliver man da nok lige rig på træ Hvis man bare lige står FK hårdere Det er endnu en farm hvor man kan stå FK ved Og så bare lige holde noget, noget tungt på sin spacebar <laughs> Og så, øh, så får man altså en del træ ud af det Så det er en super super dejlig semiautomatisk automatisk måde at få træ på Alle gisterne herinde de er simpelthen bare til bone meal, og det er selvfølgelig dem, som jeg fylder op med det bones. De bones, jeg får nede fra Witterskeleton farmen. Sidste stop ud af den lille af tunnel. Skulle man tro, var blankt? Det er det dog ikke. Det er dog bare, fordi jeg har glemt noget og putte den mappet ind i itemframet. Men det er simpelthen, hvis der er nogen, der har lagt mærke til, at jeg rundt omkring i min verden har et lille billede af mit YouTube-logo. Så er det simpelthen det, vi skal ud og kigge på, hvordan man laver det i Minecraft. Det ser nemlig så småt og enkelt ud, når man kigger på det i papirform her. Men det er det ikke rigtigt, når man står ved siden af det. Er du gal? Og det tog også rigtig lang tid at bygge det her. Men jeg synes, det var det hele værd. Jeg synes, det er en lille sjov ting at have i sin verden. Og jeg har ikke rigtig set andre rigtige... Jeg har faktisk set et par stykker på Reddit gøre det i survival. Men det er meget, meget få mennesker, der har... Jeg ved ikke. Så lidt liv til at lave alt det her. Åh... <laughs> ah. Det er nemlig ikke bare at lave en stor platform, og så bare placere nogle bloks, som, som man vil have det skulle se ud, så det vil se pænt ud, hvis man bare blokkes op. Fordi alle de her blokke, de har en bestemt farve, alt efter hvilket lag de er i, og alt efter hvor mange bloks de sådan er omringet af. Og hvilke bloks de er omringet af. Så det har været rimelig kompliceret at bygge. Og I kan se, det er, det er noget med op og ned, og op og ned, og op og ned, og man skal ikke placere mange blokke forkert, før man får en rigtig dårlig dag. Fordi så skal man altså rive det... Rive rigtig meget ned igen <laughs> så, øh, så det her er et øh, Et tålmodighedsprojekt vil jeg kalde det her Men jeg er super super glad for at det står færdigt Og jeg synes det er en super god ting At slutte denne her Lille fremvisning Video af med Det her dejlige store projekt <laughs> Som <vel> nok er <laughs> største form for narcissisme Der er nogen der nogensinde har lavet en Minecraft verden Jeg elsker det jeg håber, I har nytt denne her lille fremvisning af nogle af de ting rundt omkring min verden. Jeg fik ikke vist alle tingene, for jeg synes nemlig, der var så mange. Så jeg tog kun dem, jeg ligesom havde lyst til at vise frem. Dem, jeg synes, der var mest interessante. Og dem, jeg tænkte, dem vil I sikkert gerne se. Sidste ting, I måske gerne vil se, det er da lige mit øh, fireworks show i aktion, tænker jeg. Så det kan vi stå og kigge på. Så skal vi se, om jeg lige hurtigt kan parkour mig heroppe på toppen. Jeg har lært nemlig at min fejl sidst. Jeg er gerne lige vil lidt højere op. Åh, oh, der er en flot lille gul creeper der. Sådan der nu. Boom. Fireworks show. Hvilken måde at slutte det hele af på. Eller <laughs> ja, ikke slutte det hele af på. Vi starter jo igen her i morgen. Skulle der meget gerne komme, øh, komme 1,9 ud. Og jeg glæder mig super meget til at komme i gang med 1,9. Få bygget en hel masse nye ting. Få lavet en hel masse nye projekter. Jeg håber I er lige så hyped som jeg er. På at komme i gang med at spille noget mere Minecraft. Og forhåbentlig er der også mange af jer, der selv måske samler Minecraft op igen som spil. Jeg ved, der er mange, som øh, har været en lille smule træt af Vanilla Minecraft. Jeg håber, eller hvad så lavet træt af Survival Minecraft. Jeg håber, at det bliver bliver lidt populært og får en nyt pust igen. Nu når, nu når en kommer ud her snart. <laughs> Jeg håber også, du har nydt denne episode. Jeg har brugt overvis lang tid på uh, dels at optage alle de her Klip i episoden. Men også bare bygge alle mulige ting færdigt i min verden. Så jeg håber du vil smide et like, hvis du godt kunne lide den. Det vil i hvert fald være rigtig, rigtig dejligt. Jeg kom meget gerne med noget feedback på nogle af de her cinematics, jeg har lavet. Jeg synes, det har været, været meget sjovt at ligge og rode med nemlig. <laughs> jeg overvejer lidt, om jeg måske skulle rode lidt mere ved det, hvis der der kommer ud til 1.9. Så måske prøve at lave nogle timelapse med det, måske en gang imellem. Det vil bare kræve, at jeg skulle sætte det hele op på en server. Men jeg kunne godt tænke mig at høre jeres mening omkring det. Jeg synes, det kunne være måske interessant at gøre. Jeg glæder mig i hvert fald super, super meget til næste episode, når vi er i 1.9. Og øh, jeg håber, at du også gør det. Jeg skal have mange tak for at sidde med på den her video. Vi ses igen næste gang. Farvel. Ah, inden jeg glemmer det, der er et word, der er i beskrivelsen. Ja, til dem, der har spurgt i meget lang tid. Er det nu opdateret? Ja, yeah, buddy.